Vi skal nemlig til noget ganske andet nu. Handlen med SAS-aktien vil om få timer være fortid. Det bliver nemlig sidste dag på børsen for luftfartsselskabet SAS. Om lidt skal vi møde en rigtig SAS-fan, som gennem årtier har været både aktionær og passager. Men lad os først lige tage en tur i arkivet og tegne et portræt af det skandinaviske flyselskab, som har været så grueligt meget igennem, ikke mindst de seneste år, og som mange danskere har et helt særligt forhold til. Det er lidt ligesom et nationalt klenodie fra Danmark. Man kan sammenligne med Nationalmuseet eller kronjuvelerne. Ja, følelserne er store, når det handler om SAS. Come fly with me, let's fly away. Nationalklenodiet sendte det første fly på vingerne i 1946, og i mange år havde de monopol på international lufttrafik fra Skandinavien. I 1990'erne brød den frie konkurrence ud og startede en priskrig. Det er altså et stort marked for meget lave priser, og det er et marked, vi så også er gået ind i. Omkring årtusindskiftet kom en uventet gamechanger med internettet, og så kunne passagererne finde det bedste tilbud online. Det er næsten gør af dem, der ikke tager tilbud. Jeg synes, det er dejligt, for ellers har vi ikke haft råd til at komme til London. Det irske lavprisselskab Ryanair blev stiftet, og krisen begyndte for de gamle flyselskaber. We liken Ryanair to the Robin Hood, and we're going to take from the Sheriff of Nottingham called SAS, take from the rich and give to the poor. Herefter fulgte mange år med spareplaner, fyringsrunder og strejker. Piloterne, de giver sig i hvert fald ikke. Og ejernationerne Danmark, Norge og Sverige måtte i 2012 ofre milliarder på selskabets overlevelse. Det er rigtigt i den nuværende situation at stille en kassekredit til rådighed for, at selskabet får en chance for at redde sig selv. SAS kom på rette kurs, men med coronakrisen kom en værre nedtur end nogensinde før, og 5.000 fyresedler blev sendt ud. Det är nog det mest smärtsamma besked jag var tvungen att ge under mina år som direktør for flygbolaget. Siden blev SAS reddet af først en konkursbeskyttelse i USA, og efterfølgende en ny ejerkreds, der nu hælder aktien af børsen. Jeg synes, vi har gjort, hvad vi kan for selskabets side. Der er et skønt tilbageblik her, måske også et tilbageblik, der kan nive lidt hos dem, der er SAS-fans. Gregers Wacker Hansen, du har været medejer i alle de år, som vi lige så opsummeret her. Hvordan er det efter mere end 40 år som aktionær i SAS, at det her det nu er slut? Ja, det er jo lidt vemodigt. Jeg har jo siden teenageårene har jeg været SAS-aktionær, og jeg har holdt ved aktien i rigtig mange år, så det er jo lidt trist, at det skulle være endeligt, men er det nu det, fordi nu bliver den jo afnoteret, men jeg har jo stadigvæk aktien, så der sker måske lidt med rangen. Hvad ved jeg? Det må du lige uddybe det sidste her. Hvad tænker du? Jamen, jeg tænker på, at aktien findes jo stadigvæk. Ikke? Den er blot afnoteret, at vi jo ikke handlet på børsen, men den er der jo stadigvæk. Og man har jo hørt om mærkelige retssager i USA, hvor advokater vinder og anlægger en eller anden sag. Så hvis der skete et eller andet i under noget eller den stil, så ville det jo være rigtig godt. Du håber på et mirakel, at den vender tilbage igen, men prøv lige en gang at tage os med tilbage til de her teenageår, som du nævnte, til du købte dine første SAS-aktier. Hvad tænkte teenageren? Jamen, teenagerne var meget fascineret af luftfart og lufttrafik, og jeg havde en mormor, der boede ude i Kastrup. Jeg kom tit ud i lufthavnen, så jeg skulle selvfølgelig have en SAS-aktie lige så snart jeg kunne. Jeg var nede i banken og købte en SAS-aktie. Jeg har også i mine teenageår har jeg fløjet rigtig meget med SAS, da jeg har familie i USA. Ikke? Så det var jo stort pludselig at sidde i en jumbojet på vej til USA i et SAS-fly. Så vi har fløjet rigtig meget med SAS-familien. Så selvfølgelig skulle jeg have en aktie. Og hvad er så din reaktion på, at de nye ejere så veksler SAS-aktierne til 0 kroner? Jamen, jeg er jo lidt chokeret over, at bare fra den ene dag til den anden, så er det væk. Og selskabet er der jo stadigvæk. Du er bare blevet skubbet ud. Væk med dig. Og det er det her lidt utilfreds om, men det er jo ikke så meget, jeg kan gøre ved. Nej, det er der jo ikke. Men du har jo valgt at investere stort i SAS, frem for i andre, måske mere sikre aktier. Hvad er det ved flybranchen, der er så særligt, og selvfølgelig i allerhøjeste grad
SAS? SAS, der var blandt andet deres aktiefordelsprogram. Ikke? Altså, nogle aktier har jo en fordel, når man køber aktier, så giver det en fordel. Det gjorde SAS jo også. Ikke? Men den mindste fordel, der var med at fik nogle rabatter, og så på et tidspunkt, da kursen faldt rimelig meget, så var det jo opnåeligt at få et sølvkort. Der skal man have 100.000 aktier. Ikke? Så blandt andet derfor har jeg investeret her på det sidste pænt meget for at få det guldkort og den fordel. Og hvad betyder det helt konkret? Altså har du det guldkort nu? Altså med guldkortet, så opnår du en fordel, ikke? Så kan du have ekstra 2 pufferter med. Du kan gå i loungen, du får rabatter, du skal ikke betale for sædevalg, så det giver nogle kontante fordele, som jeg har benyttet mig af. Og hvor lang tid kan du bruge det? Jamen, guldkortet har de jo annonceret, at den fordel, den dør. Så når mit kort udløber om et års tid, så har jeg vel ikke det mere. Men så har du aktierne, og du kan håbe på et mirakel. Det er jo det, jeg hører dig sige. Ja, men hvorfor skulle jeg sælge dem for 2 øre? Jeg får jo ikke noget for det. Jeg kan jo lige så godt beholde dem. Altså, nu går vi hele vejen. Gregers Bagger Hansen, tusind tak skal du have, fordi du vil være med her i News & Co. og dele din historie, og så må vi jo bare krydse fingre for det her mirakel på dine vegne i hvert fald. Tak skal du have, fordi du var med her. Jo, tak. Det var så lidt. Ja, lad os så Hans Engel. Nu hører vi en ægte SAS-fan her, som beholder sin aktie, men hvad er SAS for dig? Meget. Jeg elsker SAS, har altid gjort det. Jeg har også sådan lidt af, altså det er ligesom, det er et stykke af Danmark, det er et stykke af Norden, ikke? Og sådan noget. Jeg ved godt, det bygger på, det er fake, ikke? Fordi Norden er ikke længere samlet i SAS, og SAS er noget helt andet, end det var engang, og så videre. Men stadigvæk, så kan SAS jo noget, ikke? De har nogle sikre fly, de har nogle dygtige piloter, de har noget godt kabinepersonale, og altså det er et okay selskab. Jeg har været utilfreds med driften af dem i mange år, synes de har kørt det elendigt, men altså spørger du for eksempel de danske politikere, ikke, så altså, der er jo ingen ende. På et tidspunkt, så tænker jeg, at det ender med, at den danske stat køber hele SAS. Altså, det bliver Danmark, da vi bliver de sidste, vi kommer til at købe hele koncernen. Og vi er sådan set godt på vej, ikke? Fordi nordmændene er ude, og svenskerne delvis ude, ikke? Men da SAS var virkelig på spanden her i forbindelse med coronaen, der var der alligevel lidt nordisk interesse. Og jeg tror ikke, vi kommer til at opleve en dansk regering, som slipper SAS. Og det gør vi jo ikke heller, fordi vi har Kastrup Lufthavn, som er en kæmpe lufthavn, og som er en kæmpe indtægtskilde, og som betyder enormt meget for erhvervslivet. Det giver nogle adgang, det giver nogle ruter, som Danmark og Norden ellers ikke vil have på samme måde. Muligvis vil svenskerne forsøge at presse det ind, ikke? Men jo, altså jeg synes i og for sig, at det er meget fornuftigt, det de har lavet, og rekonstruktionen er jo rigtig. Og jeg tror, hvor ven her med det flotte slips, altså jeg tror han må regne med, at han skal sømme sine aktier op på væggen og have som et minde. Jeg tror ikke, der er nogen, der har nogen planer om at indfri dem. Hvilket så også kan være en mulighed, Ulla. Du lever til tider mere i luften end hernede hos os andre på landjorden. Hvad er SAS for dig? Altså jeg synes, vi så et eksempel på sand kærlighed med vores gæst i den flotte skjorte og det flotte slips. Og det viser også det der med company identification, ikke? Altså det der med, hvis man det er jo sådan noget, man drømmer om, hvis man har et firma, det er, at der er en masse mennesker, der identificerer sig med ens brand, ikke, som det hedder på moderne dansk. Og det må jeg jo sige, det gjorde han jo virkelig. Han var virkelig trofast. Det var virkelig fantastisk. Jeg synes, man har også et lidt sentimentalt forhold, fordi første gang man var ude at flyve, der er det klart, der var det med dem, ikke? Der var det med SAS, og jeg har stadigvæk sådan, når jeg står i en eller anden forvirrende international lufthavn, at så der, hvor deres logo er, det kan sådan hurtigt finde, ikke? Der står alle, hvor jeg fløj med alle mulige airlines, selvfølgelig ikke under mit arbejde, men jeg ser altid dem først, ikke? Og så tænker man jo også på den gang, hvor de sådan kom ind med en bakke, det gør de jo ikke mere nu, men hvor de kom ind med en bakke, hvor der stod sådan en lille nellegris, sådan en lille metalholder, en frisk idé, og så var der sådan noget lækkert smørbrød, og så fik man sådan en øl, der blev sådan helt langsomt op, sådan en skub blev passet. Altså sådan den der elegante service, stewardesserne så vidunderlige ud, ikke? Og hvis en gang med flykaptajnen kiggede ind, var det en skønhed med de her kasketter, ikke? Tænkte man. Altså der var sådan noget elegant over det. Det er jo ikke helt det samme.
mere. Nu ligner det jo lidt de der lavprisselskaber, men der er stadigvæk et eller andet med en identifikation, som Hans siger. Det er jo første gang, før man tænkte, wow, verden er stor, og der var de med, ikke? Camilla, kan du genkende det? Lidt måske, men jeg synes, det er sådan en kærlighed, det har været lidt svært at blive ved med at være sådan helt varm på. Men Du har slået op indimellem. ja, det har jeg nok egentlig, men jeg har også mine første minder fra SAS, fordi jeg havde nogle bedsteforældre, der havde sommerhus oppe i Nordenfjord, så mellem Nytten og Blokhus, og jeg fløj til Aalborg og fik sådan en stewardesse, der skulle passe på mig. Og det var faktisk, det var virkelig stort. Det er virkelig nogle minder. Men så fik du sådan en skilt så om fik jeg et maven, skilt om, at jeg var alene rejsende og så videre. Ikke? Og så synes jeg jo bare, der er noget, som du også siger med det skandinaviske, også var dig, der sagde det, Hans. Ikke? Det der med sådan, altså, det bor jo i hjertet, det her med det skandinaviske, og det cool, og det lidt lækre. Når jeg skal være helt ærlig, så synes jeg, det for længst er gået i fløjten. Og jeg synes, SAS har skuffet mig mange gange. Nu du ryger fingrene op alle vegne. Men jeg har bare tit stået og tænkt, jeg tager SAS, fordi det er det sikre. Og så er det SAS, der er blevet aflyst og udskudt, og så flyver noget I klippen synes jeg fremmede to ting. Det ene, det var, da dengang SAS med Carlson, Altiders Carlson, han var direktør, da det blev airline mere, og de kørte business class, og de kørte, altså de var helt fremme i skoene og super service og så videre. Men jeg kan så også huske det tidspunkt, da det var, jeg kan ikke huske det, jeg tror det var den Norse, det må være Norwegians deres, men jeg kan huske præcis på det tidspunkt, hvor pludselig så kom rejser til New York ind på lavpris til nogle priser, vi aldrig nogensinde havde set før. Det var ingenting for en returtur til New York, ikke? Og der blev man klar over, hvis man havde været i tvivl, så var man klar over, at nu ringer klokkerne fra SAS. For der var de slet ikke klædt på til at tage den konkurrence op. Pludselig så gik lavprismarkedet ind for fuld tryk. Og så er det selvfølgelig det der med, at de der lavprisselskaber har taget snobberiet ud af flyvningen, ikke? Altså, fordi pludselig kom Ryan, ikke? Det der irske Ryan, som vi også hørte i klippet her, O'Leary. Ham der O'Leary, han er jo virkelig en irsk entreprenør, kan man roligt sige, ikke? Og så kom de der lavprisselskaber, ikke? Og nu er der masser af dem, ikke? Og det gjorde jo, at det blev sindssygt billigt at rejse, ikke? Og det vil sige, hvis du var en ungarsk studerende, der studerede i Glasgow, så kunne du købe en billet og komme ned og besøge din familie til jul, ikke? Altså det, og en hel masse mennesker kunne tage på ferier og så videre, og folk sad på nettet, ikke? Og kiggede, når der var billige afgange, og så fik de billetter til 35 euro og sådan, ikke? Og det har taget snobberiet ud af flyvningen. Men jo så også det der med den lille nedlægge der på bakken og sådan noget. Det var jo elegant, men det er anderledes nu. Magien er væk. Magien er væk. Ja. Der er stadigvæk, som jeg husker det, lidt sådan nordisk look med lidt nordisk træ, eller imiteret træ i flyene, men det er ikke helt nok, det der er tilbage. Det er mest uden. Du får alt, hvad du køber, får du sådan nogle papirsposer, du skal hive op, altså sådan nødderne, så du kaster ind i hovedet. Det kommer ikke i en lille skål mere.